og velkommen til endnu en Minecraft tutorial, og i dag skal jeg vise jer, hvordan I laver en mob farm. Det er sådan en lille en her. Så når man trykker på den der knap, så kan man lave frem. Oh fuck, ja, det er fordi det ikke kan samle mig liv. Men de plejer ikke at dø så hurtigt. Jeg kan ikke lide dem. De spiller smart over for mig. Men sådan der plejer de brænder ikke. Og så sætter du lave. Og så kommer de. Der. Ja. Okay. Vi går herover til. Det du starter med, det er sådan her. Så lige jeg laver det. Sådan der. Det er sådan her. Så vil du rigtigt sætte en knap der. Og så en redstone torch der. Så sætter du en fuld der. Altså en fuld dispenser. Repeater der. Så sætter du en sticker piston der. En blok ovenpå. En lille redstone. Og så sætter du den på 2. Så sætter du den der. Og så laver du sådan der, hvor mobsene de skal stå. Det laver jeg lige hurtigt her. Dammit. Så skal du have dit lava her. Så lige der. Så sekunder. Ja. Det er lidt sådan nok. Jeg gør lige det her. Okay. Vi sætter lige en skyld på noget. Så burde du, når du har sat noget lava derind, kunne trykke på den der knap. Og så render det ihjel af sig selv. Og ellers så når det er mord, så sætter du bare sådan en blok herover. Fordi så brænder det ikke. Så får du deres XP og sådan noget, og så kan du bare lige give dum. Og så, når du spawner flere, så kan du bare lige trykke igen. Det her det er en rigtig god en, fordi nogle gange, jeg har prøvet det i survival, der spawner tit monster inde i sådan nogle kasser her. Jeg ved ikke hvorfor, det gør de bare. Så gør vi det igen. Der. Og så får du XP. På den her i survival. Og håber vi ikke bliver dræbt af de andre. Fuck. Gå nu væk. Kom væk! Okay. Ej! Okay, jeg bliver lige nødt til det her, sorry. Trykker du? Men altså, jeg kan ikke lide det her. Så dør de. Det var det for den her gang. Fuck dig, mand. Du skal dø. Du skal gå ned i et kæmpe hul og blive brændt. Dø! Nå, jeg vil subscribe og like, og vi ses næste